Yes, god aften. God søndag aften. Jeg har mange år, jeg har lavet sådan en video, der hedder Tak for det nu. Hver eneste uge, rigtig mange år. Så gør vi bare igen. Jeg tænker mig lige springe den over nu, men vi kan godt optage halvanden minut eller så. Så er klokken 10:10. Jeg var ved at se TV-avisen på replay. Jeg har været lidt, jeg er træt og tørstig, og jeg vil seng og sådan noget. Trænger til bad og sådan noget. Jeg bare op i morgen, og så starter jeg en ny uge i morgen. Så jeg vil lige uploade nu. Så det bliver min korteste tak for den uge video. Så jeg synes lige, vi skal op. Altså, jeg skal bare videre til næste uge. Så næste uge og næste uge og næste uge. På et tidspunkt, så er min gæld. Jeg er jo faldet så meget, jeg kan leve normalt liv igen måske.